3, 2, 1, go! Så du der var... Hvad er de hans håndled? Han må ikke have fat i dine. Hvad er de nakken på? Tagat, tagat. Ja, så gider til. Gå efter dem. Træk ham ned, træk ham ned. Lad være med at lade dig falde, Kristoffer. Træk dig op. Træk dig op. Så fat i hans hænder. Træk dig op. Træk dit ben ned. Ja, opbrug. Rejs dig op, rejs dig op, Kristoffer. Ja, halfguard. Ja, sådan. Sæt dig op, Kristoffer. Posture, god posture. Der er hans hænder fra dit hoved. Det er præcis. Hold den ret hofter ind, lige på hofter, så stop, du skal have derovre. Skal have de hofter ind, rundt med hals. Så ben over hovedet. Ja, det er så meget bare. Nej. Stille og roligt. Røg dig. Arbejder. Nikolaj på armbarm.